Hej, jeg hedder Alberte Daggaard. Jeg spiller håndbold, hvor jeg er målmand, og til daglig der spiller jeg i FIF på Frederiksberg. Jeg går i 1. G, og jeg har studieretningen engelsk A, spansk A og latin C, og jeg regner med at vælge et 3-årigt Team Danmark forløb. Jeg valgte Virum Gymnasiet, da jeg synes, det er et super godt sted, hvor jeg virkelig kan få kombineret uddannelse samt sport. Jeg kan spille på et højt niveau, hvor jeg samtidig har tid til at lave mine lektier og afleveringer og har tid til venner. Jeg har gjort brug af Team Danmark-ordningen, når jeg har været afsted med landsholdet, eller hvis jeg fx har skulle gå tidligere fra en time grundet træning. Og fordelene ved den her ordning her er helt klart, at lærerne har en kæmpe forståelse af, at du går op i din sport, og de er samtidig rigtig dygtige og gode til at hjælpe med at få skubbet ens afleveringer og få godskrevet fravær. Og ja, som sagt, så træner jeg jo ind i byen, så jeg bruger rigtig meget tid på transport frem og tilbage. Og der kan det til tider være rigtig rart at kunne skrive en besked til sin lærer lige at sige, hey, jeg er max presset, og så måske lige få rykket sin aflevering et par dage, eller noget andet, man skulle aflevere. Ja, og i fremtiden er det da en kæmpe drøm at komme på A-landsholdet og spille en dag, og måske komme til udlandet. Og der synes jeg, at VGS Team Danmark-ordning allerede giver mig et godt skub i den retning.